tas ukiuti matumasiorna sernersuat ituikkatio qasiinguaningaanni tasiilamu taava taanna malunnaqsiniarlugu ukiukingullu isumaqatiikkat maannassallutu kisianni ajorluortuun napparsmalertuuravila taava ukiormannam kinguartillutiu taa isumaqatineqqikkatta ukiuti taakku qatanginnassangillat taamaatmi ukiormanna angalaqqittu taava angalaqqinitsinni isumaqatiikkat nilsitu katersiniarluta gruppimi taa taamaalluta inuisikanimarlungorlu taangala uani angalanerma taamaalluuna angalaner iviusungorammi amma isuma naatortorluumi singisaruussuu naatorsu tinginkaluarluu taamatuula Vi er nu deroppe, det er første gangs vandrere, undtagen Niels og Nick. Paul, har du været dernede? Jeg har ikke været på Mont. Jeg har været på Mont Blanc 2 gange. Jo, no. Men den er kun halvt så høj som Everest. Jeg så har jeg været nede i Sydamerika, nede på Mount Glaska. Det er den højeste sidste aktive vulkan. 6.400. Godt. Ja. Der har jeg min træningssko fra nu. Jeg vidste ikke, at jeg skulle op på fjeld. Godmorgen. Ja, godmorgen. Ja. Nå, jeg glæder til morgen. Jeg glæder over på mig. Jeg var ikke deroppe. Ja. Morgen. Vi er mange. Ja, hej. Jeg er godt nok lille, men... Peter, goddag, Ulrike. Good morning. Hej. Hej. Halløj. Godmorgen. Godmorgen. Anna? Ja. Godmorgen. Godmorgen. Hvad er det? Netto? Ja. Godmorgen. Godmorgen. Ja. Hvad vil du sige? Så vi sammen op i Sjæli. Jeg tror, at der er noget af min sat. Godmorgen. Godmorgen. Det er så godt. Næsten. Næsten. Lidt. Godmorgen. Velkommen til alle sammen. Bueno. Jeg har glædet mig til at se jer alle sammen. Jeg synes måske, at det vil være på sin plads, at vi lige startede med en præsentation. Jeg hedder så Nick, og det er så mig, som har været i Nepal mange gange.
før, og jeg har været der over 15 gange i Nepal, så jeg skal prøve sådan at guide jer derop, så I alle sammen kan komme op til basecamp, eller i det mindste ser verdens højeste bjerg. Skal vi ikke lige starte herfra? Jeg hedder Niels, og jeg havde den fornøjelse med Nick derude sidste år. Og er det lidt 14 dage senere på året, vi var derude, sådan cirka. Og så det var en kanontur, så vi har noget at glæde os til. Du kom ikke op sidst? Nej, jeg nåede desværre ikke helt op, så jeg har jo et mål at gå efter i år. Altså op til Basecamp 2, eller? Nej, jeg kom ikke op til Basecamp, eller du gik op til Kalapatar. Kalapatar, ja. Ja. Hvor der er en fantastisk udsigt, har jeg hørt, op mod Mount Everest. Men jeg måtte opgive nogle kilometer før. Vi gik meget langsomt i sidste stykke. Man kan mærke det rigtig meget deroppe allerede. Altså 4.000 hvad? Ja, det er omkring 5.000 meter der, Ja. hvor jeg stoppede. Så i år, der skal jeg med hele vejen op. Ja. Ikke noget med at love det. Det kan man Vi håber. Man skal have et mål, ikke? Ja. Fuldstændig enig. Svend Svær, Sisimiut, bor i Nuuk. Ej, jeg glæder mig helt vildt, og jeg har også glædet mig til at se jer alle sammen og gå sammen med jer. Og jeg kender jo Nick fra gamle dage, da han var yngre og lidt hurtigere. Nej, jeg har også haft fornøjelsen af at gå med Nick nede i Aconcagua. Og jeg kan fortælle jer, at I skal ikke blive ked af det, når I ser ham løbe i de der højder, hvor I selv går rundt og gisper efter vejret. Han er i sin egen, jeg tror han er sgu en alien, altså forklædt som et Nick Nielsen. Så han, for ham ser det ud, som om det bare er det nemmeste. Jeg nåede ned i Aconcagua op til 5.000 meter højden. Der var jeg nået, men det var en oplevelse. Så jeg har glædet mig helt vildt til at skulle gå på den her Nepal-tur, og det har jeg gjort i mange år, fordi Nick altid har snakket om det her dejlige Nepal og Mount Everest, og han har været deroppe, og historien, og så langt om længe, så lykkedes det måske den her gang. Sidste år skulle jeg også have været med, men blev syg med noget influenza, og nåede aldrig at tage afsted fra nu. Og nu har jeg gudskelov kun en lille forkølelse, så jeg glæder mig. I virkeligheden er det vores 20 års jubilæum. 20 år siden næsten, altså sidste år, ikke? Var det 20 år siden vi gik tværs over Grønland fra Rasingenguit til Isorndorf. Så har vi altid sådan talt om, at vi skal have et jubilæumstur, vi skal samles igen. Så har vi så sagt, okay, så skal det være i Nepal, hvor vi går op til basecamping. Så det er sådan en slags jubilæumstur, vi har her. Og det er dejligt, I kan være med alle sammen. Jeg skulle ikke få Knud. Han er rigtig misundelig. Skal vi det? Ja, jeg hedder Arne Niemann. Og Nick, han spurgte efter, jeg kender selvfølgelig Nick igennem mange år. Han spurgte efter, om jeg ikke gjorde med en tur op til Nepal, Kathmandu, Mount Everest. Og så tænkte jeg mig om i en halv time, så sagde jeg ja. Og derfor er jeg her nu. Jeg glæder mig meget. Så sådan er det bare. Er det første gang, du skal være i Nepal? Ja. Du har jo rejst rigtig meget. Ja. Det har jeg. Vi mødte jo Joaka i går i Kastrup, Ja. så vi skulle hilse. Ja. Og så skulle vi huske at spørge dig, om du nu vil tage den med motorcykel. Ja, det sagde han. Skal vi komme herned? Under? Ja, hej, Irma. Jeg kommer fra Nuuk, og det er min første vandretur ud i Danmark. Den her. Jeg glæder mig. Ellers har jeg set jer halvdelen før.
og gået på Pacific-turen det meste af det. Så hedder jeg Naduk, og jeg bor også i Nuuk, og det er min anden tur til Nepal nu. Jeg har været i Nepal på praktik, men jeg har ikke været på den her tur. Jeg var i Nepal for 2 år siden, lige uden for Kathmandu, og det var også specielt. Så jeg glæder mig til den her tur til at gå. Og jeg lærte jo ikke igennem Edna, da jeg skulle til Nepal, fordi han har været i Nepal så mange gange. Ja. Så vi skal nok... I Hun skal er bare spørge... sygeplejerske. Ja, hun er Så hun sygeplejerske. kan- I du skal kan bare redde spørge... os. I skal bare spørge... Jeg hedder Birgitte, og jeg er 47 år, og jeg har aldrig været oppe i højden. Så jeg er rigtig spændt. Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg er fra Nuuk. Og, altså jeg har vandret i Nuuk-området og Sisimiut, Lusor og alt muligt, men jeg har aldrig været så højt op. Ja, jeg hedder Paul. Meget Danmark gennem Europa, men jeg bor nu i Danmark, men det er en anden historie. Men jeg glæder mig meget til at komme op til Himalaya, op til Basecamp Everest. Det er første gang, jeg skal til Himalaya, så det er spændende, og jeg glæder mig, og jeg er glad for at kunne være med. Jeg har været på fjeldet eller bjerget før. Jeg har været på Mont Blanc 2 gange. Det er det, jeg er gået, og så har jeg været nede i Sydamerika. Mount Glasker, det skulle være den aktive vulkan, 6.400. Og det er med løbesko fra Nuuk. Ja, nej, men bare kort, jeg glæder mig meget til turen. Jeg kan sige, at jeg er nok den ældste, jeg er på vej mod 72 år. Hvor gammel er du så nu? 71. Når vi går på langrend op i Nuuk, så starter de unge, så seniors, og så de gamle, og så kigger, så siger uangerne, i Nuuk, der er jo klin i dag unge. Hvor gammel er du? Malito Vingainer, jeg kommer fra Malito, men er lige flyttet til Nuuk. Ja, jeg er 40 år, og jeg har kun været i Igaliku, Rak, 1700 meter. Så jeg er meget spændt på, hvordan jeg... Ja. Jeg har Stroma, så min hvilepuls er på 90, så jeg er meget spændt på, hvordan min krop reagerer. Glæder mig til at være sammen med jer. Første gang, jeg skal være væk fra mine børn så lang tid og alene. Det bliver nok lidt hårdt psykisk, men Det gør vi her sikkert på. positivt. Ja. Okay. Og så har jeg nogle akupunkturnåle med, hvis I har lyst og tid. Og jeg skal nok fortælle jer lidt nærmere om det. Snart vil vi være på vej til ambassaden. Ambassaden har allerede åbent, men vi kommer derover ved 10-tiden. Jeg kommer også til at fortælle jer en del om de forskellige oplevelser, jeg har haft, da jeg var på vej til Everest, tænker jeg. Og jeg vil fortælle jer, da jeg skulle afsted. Jeg var på Everest, i Nepal, eller på Everest første gang i 2004, men der kom jeg ikke op. Jeg var næsten op på 8.000 meters højde. Men da jeg skulle afsted til Everest første gang, jeg boede her i Danmark, var studerende, så var der en ældre herre her fra Danmark, som jeg klatrede lidt med, eller kendte fra klatrehallen. Han har så hørt, ham har jeg spurgt meget til, fordi han har været i Nepal i sin unge dage, mange år siden. Og han har så læst en masse bøger om Everest og alt muligt andet, og han har fortalt mig meget omkring mange ting. Og så da jeg skulle afsted, kom han jo så til klatrehallen med en hånd i. Og så sagde han så til mig, da Hillary, altså den første mand, skulle på ekspedition til Nepal for at prøve at bestige verdens højeste bjerg, så kom, han har fået stillet mange spørgsmål af Edmund Hillary. Hvad har du fået, eller hvordan har du forberedt alt muligt andet? En af de ting, han har fortalt Hillary, det var, da jeg skulle afsted,
de har ikke så mange ting, landmænd, den du er landbrug. Så hans far, han er kommet til sin søn, og så har han sagt, jeg har ikke så mange ting, men du kan få honning. Honning til styrker, og det er godt til te og sådan noget, du ved. Det har han givet, og så sagde han så til mig, og de får det også fra mig. Og nu har jeg jo så været sammen med søn meget på tur og forskellige steder. Så jeg ønsker, at jeg kunne give det til jer alle sammen, men nu bliver det symbol, men nu giver det til Svend det her. Og ønsker dig en god tur. Og jeg drikker jo te med honning hver dag. Og I må ikke få noget. Nu skal vi også sige velkommen til de andre. Vi har været igennem min præsentationsrunde, det måske vi lige kan tage. Hvem er det, der bare lige fortælle, hvem I er? Hvor I kommer fra? Hallo, goddag. Det er Netto. Greta. Og nu mig. Hej, Netto. Hallo. Birgitta. Goddag. Ja, Borte. Goddag. Ja. Borte. Det vigtigste er nok udstyret. Har I udstyret klar alle sammen, eller er der nogen, der mangler noget? Sovepose. I mangler sovepose. Sovepose og de der stænger. Det jeg forestiller mig, det er, at nu tager vi ind til ambassaden, og efter ambassaden, så tager vi ind til Frederiksborggade, eller måske til at starte med Fjeld og Fritid. Nu er vi jo en stor gruppe på 12, og det er jo sgu dejligt. Og jeg tror, når man er sådan en stor gruppe, så tror jeg, det er også godt, man sådan finder ud af, jeg har samme tempo som de her mennesker. Ikke? Så vender man sig hurtigt til, okay, jeg går sammen med den her gruppe, fordi det ikke bliver Nick-tempo. Ikke for at fordi Nick har en helt anden, jeg ved ikke om han har indbygget ilttanke i sig, men du ved, selvom Nick han synes det er meget hyggeligt at gå med os, men så kan han også finde på at bare gå jo, ikke? Så jeg tror bare det er en god idé at finde ud af internt. Jeg kan godt, altså jeg tror nok, altså der er nogen der siger at jeg er som en gammel diesel pick-up, langsom i optræk, men jeg kan blive ved, du ved, så jeg tager min egen tempo. Jeg kommer ikke til at være sådan, jeg bliver nødt til at følges med Nick, fordi det kan jeg ikke. En cylinder diesel. Så en cylinder diesel. Ja, vi skal nok finde hinanden i dag undervejs. Og vi gik sammen hele vejen, stort set. Ja. Og jeg skal nok gå med jer hele vejen. Og passant er der også. Passant får også en meget, meget afgørende betydning, er jeg ret sikker på. Og du skal fortælle om, hvor mange gange han har været der. Jamen, jeg tror, det er 17 gange. Ja. Han er på toppen, ja. Det er en sej sherpa. Men det er ikke kun det. Altså, jeg ved ikke, hvor mange 8.000 er det, han har bestedet? 8, eller hvad? Jamen, han har været overalt. 8, altså han har bestedet helt ekstremt meget. Men det er sådan lidt, det er også lidt det, der er tragisk med højdesyge. Når først højdesyge har været der, så er den sådan tilbagevendende for nogen. Så før han har fået det her for nogle år tilbage, så han er begyndt at få det, og det blev mere sådan kraftigt. Så sidste år, der blev han hentet. Helikopter. Rescue. Han var ved at dø. Så han er blevet sådan skrækslagen for at komme op i højderne nu. Men nu går han sammen med os. Og det skal nok blive rigtig hyggeligt. Det ved, hvordan det er at gå med turister. Det lokale. Så der skal nok være 100% service på. Hvad bliver hans rolle? Er den vejviser, eller hvad han bærer, eller hvad han... Han kommer til at være vores guide, kan man sige. Jeg kommer også til at være guide, men han kommer til at være sådan en medguide. Han kommer til at tale med Sherpa, han kommer til at tale med... Jeg kan det bare for hoteller, lodges, ikke? Dem kommer han også til at tale med. Men vi kommer til at sove de steder, hvor jeg har været, og jeg kender dem, kan man sige. Ja.
Jeg har jo været der 15 gange, så de kender mig derovre. Og alle dine små børn. Daddy, da, papa. Gør så. Ja, skal vi ikke, er der sådan lidt flere spørgsmål? Altså, efterfølgende så handler vi de ting, vi mangler, ikke? Ja. Sådan, Nu tager vi til ambassaden. Ud og handler, dem der skal handle. Hvem mangler visum? Ja. Er det kun os, Paul, der Ja, har? jeg har. Det er kun os, der har. Jeg har også. Men jeg tænker, jeg følger med bare på. Jeg har også glemt min hud over, tror jeg. Men den er sikkert. Hvor lang tid tog det for at få det der visum for dig? 20 minutter, tror jeg. Ja. Det går hurtigt. Men nu får vi det overstået derovre, og så når vi har fået visum, så tager vi ind til Frederiksborggade, og når vi har været Frederiksborggade, så er det måske sådan ved frokosttid. Sådan. 속도 먹었다가 어째로 boarding complete 오늘은 det er jo så simpelthen I forhold til i morgen, jeg tænker, at vi skal afsted, eller vi skal mødes ved lufthavnen klokken 6, tænker jeg, i dag. Er det ikke okay? Ja. Det er en aftale. Den smager godt.